skal vi afskaffe retsforbeholdet og erstatte det med en såkaldt tilvalgsordning? Det er spørgsmålet, som vi stemmer om torsdag den 3. december. I den her lille programserie har jeg sat fokus på de politikere og de partier, som siger klart nej, og her kommer deres helt overordnede argumenter. Jeg synes, det er utroligt vigtigt, at danskerne stemmer for at bevare den undtagelse, vi har fra EU's overnationale retspolitik. Altså, vi skal huske på, det var en undtagelse, vi fik, fordi EU ville omdanne sig til en stat med fælles militær, med fælles mønt, med fælles overnational retspolitik, med fælles alting. Og der stemte danskerne nej, og til gengæld så fik vi lov til at sige, okay, vi står uden for den overnationale retspolitik, altså der, hvor man kan blive stemt ned inden for retspolitikken. Og hvis vi siger ja til regeringens forslag, så afskaffer vi den undtagelse, og så kommer den ikke igen. Så vil vi for altid have overgivet magten til andre i forhold til EU's retspolitik. Så jeg synes, det er vigtigt, at vi bevarer retten til at bestemme retspolitikken selv. Det overordnede argument for at sige nej den 3. december, det er, at vi siger nej til mere EU. Der er den store fordel, at vi bevarer suveræniteten i Danmark, også på alle mulige retlige spørgsmål, som jo ellers vil gå over til Bruxelles, hvis det er, at vi siger ja den 3. december. Så det er et spørgsmål om suverænitet, selvstændighed, at vi skal være herre i eget hus og selv bestemme, om vi vil det ene eller det andet i det danske folketing. Den 3. december, der skal befolkningen ned og tage stilling til, sådan helt grundlæggende, skal det være EU, der skal bestemme over vores retspolitik, eller skal det være Folketinget, der bestemmer retspolitikken? Og sådan fordelen ved, at det er Folketinget, der bestemmer retspolitikken, det er jo, at hvis de vedtager noget, som vi ikke bryder os om, så kan vi simpelthen vælge et nyt folketing, og så kan vi få en ny retspolitik. Hvis først vi har overdraget den magt til EU, så er det rigtig svært at få indflydelse på beslutningerne, og det er rigtig svært at få lavet det om igen for borgerne. Så derfor er det i virkeligheden et grundlæggende demokratisk spørgsmål. Hvem ønsker, du skal bestemme over retspolitikken i Danmark? Den vågne og politisk interesserede seer sidder sikkert og tænker, der er jo fire nej-partier, for Liberale Alliance anbefaler også et nej. Og det er ganske korrekt, men hverken EU-ordfører Christina Egelund eller retsordfører Simon Emil Amitsbøl har reageret på mine henvendelser om et interview. Og derfor er nej-siden kun repræsenteret af Enhedslisten, Dansk Folkeparti og Folkebevægelsen mod EU. I dette program handler det specifikt om asylpolitikken. Det er et emne, som fylder meget i debatten i Danmark og rundt omkring i Europa på grund af den tragiske situation i Syrien, hvor borgerkrigen har hærget i overvis og sendt flere millioner mennesker på flugt. Asylpolitikken hører egentlig under det retspolitiske område, men ja-partierne fik i 11. time pillet asylspørgsmålet ud af de retsakter, vi stemmer om den 3. december. Det vil sige, at hvis det bliver et ja, så er Danmark ikke automatisk med i EU's lovgivning omkring modtagelse af flygtninge og asylansøgere. Jeg spurgte alligevel nej-politikerne om, hvilken betydning det har for Danmarks asylpolitik, at vi bevarer retsforbeholdet. Det har stor betydning for vores asylpolitik, fordi hvis vi siger ja til at afskaffe retsforbeholdet, så siger vi også ja til, at de partier, der traditionelt gerne vil have meget mere EU, de også får lov til at bestemme, om man skal lade asylpolitikken blive afgjort i Bruxelles af nogle ikke-folkevalgte, hvor kommissionen jo har stor indflydelse, eller vi fortsat skal lade Danmark afgøre vores egen asylpolitik. Så man siger farvel og tak, det er risikoen en gang for alle, til at asylpolitikken bliver dansk anliggende, hvis man siger ja den 3. december. Derfor er vores opfordring selvfølgelig, at vi har den sikkerhed, den garanti for, at vi selv kan bestemme udlændingepolitikken og asylpolitikken. Og den sikrer vi, hvis vi siger nej tak til mere EU den 3. december. Altså man skal jo først og fremmest huske, at uanset om man stemmer ja eller nej den 3. december, så kommer asylforbeholdet, eller hvad skal man sige, asylpolitikken til at være udelukket stadigvæk, fordi det har ja-partierne besluttet. Men man kan sige, at selvom vi ikke er med i EU's asylpolitik, og selvom vi bevarer retsforbeholdet, så har vi faktisk rigtig gode muligheder for at samarbejde med de andre lande. Lige nu diskuterer vi jo sådan noget med flygtningekvoter, skal vi fordele flygtninge imellem de europæiske lande. Og den mulighed har vi fuldt ud allerede i dag. Og det er simpelthen bare et spørgsmål om, om Folketinget har lyst til at gøre det, eller om Folketinget ikke har lyst til at gøre det. Der hvor man kan sige, at den store forskel ligger i forhold til, om vi går helt og fuldt med, eller om vi
bare samarbejder med EU. Det er spørgsmålet om, vi kan blive tvunget til ting. Fordi det, vi har set nu, det er jo, at EU har gennemført den her flygtningefordeling med tvang over for flere lande. Der er faktisk nogle lande, som har sagt, det der, det har vi vil ikke være med her. De har stemt nej, de har sagt, vi vil ikke være med. Men ministerrådet har alligevel gennemtvunget en beslutning, hvor de har tænkt sig at forsøge at tvinge lande til at tage imod flygtning, som de ikke vil have. Og jeg må altså bare sige, at selvom jeg synes, at alle europæiske lande skal tage et ansvar på det her område, så tror jeg ikke på, at vi får noget godt ud af at forsøge at tvinge et land til at gøre det, hvis de ikke vil. Vi risikerer, at den yderste højrefløj vokser alt for meget. Vi risikerer, at de flygtninge, der så kommer, bliver modtaget rigtig, rigtig dårligt. Og derfor er vi nødt til at søge fælles løsninger, som alle kan leve med og som alle kan acceptere. Og der er fordelen faktisk, at hvis vi bevarer retsforbeholdet, som det er i dag, så kan vi indgå på lige fod med de andre, vi kan lave aftaler med de andre, men vi bliver ikke tvunget til noget, hvor vi må sige, at det her det hænger simpelthen ikke sammen. Det er ikke fornuftigt. Den betydning, det har for Danmarks asylpolitik, at vi bevarer retsforbeholdet, det er, at vi også her så selv kan bestemme, hvordan tingene skal se ud. Altså, der er intet, hvis vi bevarer retsforbeholdet, der forhindrer os i at føre en meget anstændig og meget humanistisk flygtningepolitik. Intet. Det kan vi gøre. Vi har jo allerede set, hvordan regeringen ligesom antydede, at man ikke kunne tage nogen flygtninge på grund af retsforbeholdet. Det blev de så hurtigt nødt til at ændre. Så tog man 1.000. Vi kunne for den sags skyld tage 5.000 eller 10.000. Det forhindrer retsforbeholdet ikke. Men det retsforbeholdet forhindrer, det er, at vi ikke er med i den overnationale retspolitik. Det er, at vi kan ikke blive tvunget mod vores vilje til inden for flygtningeområdet at gøre noget, vi ikke vil. Det vil sige, at bevare retsforbeholdet, det er at bevare beslutningsretten i det danske Folketing. Og så kan man jo så vælge mellem, om man vil føre en mere lempelig udlændingepolitik, som vi i Enhedslisten står for, eller man vil føre en mere lukket udlændingspolitik, som andre partier står for. Det handler altså om, at vi i Danmark selv skal kunne definere vores asyl- og flygtningepolitik. Enhedslisten og Dansk Folkeparti er meget uenige om, hvordan politikken skal være. Skal den være mere lempelig med modtagelse af flere flygtninge, eller skal den være strammere med afvisning af flere flygtninge? Men de er dog enige om, at det skal være danskerne og det danske Folketing, som beslutter, hvordan politikken skal være. Det skal ikke være EU. Ja-partierne har som nævnt pillet asylpolitikken ud af den pakke, vi stemmer om. Så jeg spurgte nej-partierne om, hvilke konsekvenser et ja vil have for den danske asylpolitik. For mig er der ingen tvivl om, at i løbet af relativt kort tid, så vil der ske det, at de partier, der ønsker, at vi skal lade magten på det her område overgå til Bruxelles og EU, at de partier på et eller andet tidspunkt så vil sige, jamen okay, nu er tingene så meget ude af kontrol, lad os sige, det er det, der sker, at nu er vi nødt til at lade EU overtage udlændingepolitikken og asylpolitikken. Og så er det slut med, at vi, når der er folketingsvalg i Danmark, kan bestemme, hvilke politikere vi vil stemme på, for at ændre eller justere eller bevare, lad os sige det, asylpolitikken her i landet. Fordi så er det slet ikke et domæne længere for Folketinget, så har vi overdraget kompetencen på det område til EU. Og er der noget, der karakteriserer et selvstændigt land, så er det jo, at man selv kan bestemme, hvem der kommer ind i det land, hvem kommer ind som indvandrer og flygtning, hvem kommer ind i landet overhovedet. Det er et spørgsmål, som kendetegner en nationalstat, at man afgør det i det nationale parlament, altså i Folketinget. Hvis Danmark fjerner retsforbeholdet fuldstændig, så kommer vi jo til at være en del af den asylpolitik, som EU lægger for dagen i dag. Man kan sige, at den bærer primært præg af, at man laver grænsekontrol, man forsøger at holde flygtninge uden for EU, og så prøver man at omfordele en lille portion af de flygtninge, der så er kommet inden for EU's grænser. Som sagt, så kan vi også godt være med til det, hvis vi beholder vores retsforbehold, men det er klart, at vi vil blive tvunget ud i nogle situationer, hvis vi afskaffer retsforbeholdet fuldstændig. Det, man skal vide, det er, at hvis man går ned og stemmer ja den 3. december, så stemmer man jo ikke ja til at afskaffe hele retsforbeholdet. Det, man gør i stedet for, det er, at man overlader det til EU-partierne på Christiansborg og beslutte, om Danmark senere skal gå med. Hvis man derimod stemmer nej, så holder man den beslutning hos befolkningen. Så bliver det befolkningen, der afgør, om vi senere hen skal gå med i asylpolitikken eller i andre dele af samarbejdet. Fordi så er det befolkningsmagt. Hvis man stemmer ja, så bliver det EU-partierne alene på Christiansborg, der kommer til at sidde og afgøre det. Hvis Danmark fjerner retsforbeholdet, så tror jeg egentlig ikke på kort sigt, der vil ske noget som helst. Altså fordi man kan sige, at Danmark har besluttet,
allerede i dag at tage en vis andel af flygtninge, der kommer til Europa. Så jeg tror ikke, at på kort sigt, der vil vi blive tvunget til at tage flere. Men på lidt længere sigt, der er det klart, at der kan man forestille sig alle mulige forskellige udviklinger, hvor det danske Folketing så ikke får nogen indflydelse. Altså, man kan både forestille sig en strammere udlændingepolitik, dikteret fra Bruxelles. Man kan også forestille sig en lempeligere udlændingepolitik, dikteret fra Bruxelles. Det, der er det afgørende i den situation, det er, at det ikke længere den danske befolkning og det danske Folketing, der suverænt afgør, hvordan tingene skal være. Jamen, jeg tror, man vil finde på argumenter for, at man ikke længere skal afgøre det her spørgsmål i Folketinget, men skal afgøre det i EU. Og der er vejen banet, hvis man fjerner retsforbeholdet, fordi så vil man selv kunne afgøre blandt de her traditionelle ja-partier, altså dem, der i øvrigt ikke er særlig repræsentative for den danske befolkning, fordi de har et ret anderledes synspunkt i forhold til EU, end gennemsnittet af den danske befolkning. Normalt, når vi ser de her folkeafstemninger, så er der jo ofte sådan to nogenlunde lige store dele. En, der ønsker mere EU, og en del, der ønsker mindre EU. Normalt er det sådan, at de danske EU-partier, det vil sige Venstre, Konservative, det radikale Socialdemokraterne, ønsker jo meget mere EU, har gået ind for Maastricht-traktaten og alle de andre traktater, der har ført til meget mere EU. Så de er ude af trit med den danske befolkning på det her område. Og derfor synes jeg også, det er farligt, hvis vi siger, okay, vi lader det være op til de partier at afgøre, hvornår vi skal gå ind i en fælles udlændingepolitik, altså asylpolitik. Og det er jo ikke uden grund, man kan advare mod det her, fordi vi har jo netop set i de her uger, hvor vi har haft en stor tilstrømning fra omverdenen til Danmark af migranter og flygtninge, jamen der er der været partier og folketingspolitikere, der har sagt, jamen lad os lade EU afgøre de her spørgsmål. Det radikale Venstre er jo måske det bedste eksempel. De bruger jo enhver lejlighed til at sige, at det er også meget vigtigt, at man styrker EU og lader EU spille en større rolle på den her scene. Og det gør jo altså, at det er meget farefuldt, hvis vi afskaffer retsforbeholdet, hvis man altså ønsker, at asylpolitikken skal være et spørgsmål, som Folketinget afgør. Konsekvensen ved, at det er EU-partierne, der får den magt, det er i virkeligheden igen, at befolkningen bliver koblet af. Fordi hvis EU-partierne på Christiansborg beslutter sig for, at nu skal Danmark bare være med i det hele, og vi overlader hele magten til EU, så kan vi ikke trække den tilbage igen. Så kan vi godt vælge et nyt folketing, men det nye folketing er bundet af, at vi har overladt magten allerede til EU. Og det betyder, at det er ligesom sådan en ens vej, ikke? Ensrettet vej. Du kan kun overlade mere magt til EU, du kan ikke hive den tilbage igen. Så hvis man siger ja til, at det skal være EU-partierne, der skal bestemme det her, så kobler man igen befolkningen af, så har vi ikke mulighed for at bestemme, om det skal ligge hos Folketinget eller i EU. Og derfor er afstemningen den 3. december også helt grundlæggende om hele retspolitikken. Ønsker du, at hele retspolitikken skal bestemmes af EU, så kan du godt gå ned og stemme ja. Men hvis du ikke ønsker det, så er du altså nødt til at gå ned og stemme nej. Nej-partierne ser altså en lang række af negative konsekvenser ved at sige ja til den tilvalgsordning, som ja-partierne ønsker sig, at vi tilslutter os. Jeg spurgte derfor nej-politikerne, om de kunne komme med nogle eksempler fra det asylpolitiske område, som viser det positive i, at Danmark har et retsforbehold. Det positive ved, at vi bevarer den danske undtagelse fra EU's overnationale retspolitik, det er, at den danske befolkning gennem Folketinget kan bestemme selv. Hvis det er, at vi afskaffer retsforbeholdet, så er det ikke længere op til Folketinget at bestemme. Og når der først er vedtaget noget, så kan man ikke lave det om. Og det er jo det, der er. Det er jo en meget demokratisk spørgsmål. Vi fra Enhedslisten, vi er stærke tilhængere af et samarbejde i Europa. Vi er meget store tilhængere af, at man løser problemerne i fællesskab, men det skal være et fællesskab, der er baseret på en demokratisk opbakning fra de enkelte lande. Ideen om, at man kan forestille sig et samarbejde, der er baseret på, at der er nogle lande, der mod deres politikers vilje, mod befolkningens vilje, bliver tvunget til at gøre noget, det kan aldrig nogensinde føre til noget frugtbart. Så derfor så siger vi, at et samarbejde, det skal bygge på, at alle tilslutter sig det, man samarbejder om. Der er jo sket det, at EU-landene har bestemt sig for, at man skal modtage et pænt stort antal asylsøgere fra
først og fremmest Afrika og Mellemøsten. Der er lavet en fordelingsnøgle, i øvrigt en nøgle, som de østeuropæiske lande, nogle af dem var modstandere af, men de blev trynet, og der blev sagt, ja, I skal tage et vist antal asylansøgere til jeres land. I den forbindelse stod Danmark jo udenfor. Statsminister Lars Løkke Rasmussen valgte så alligevel at sige ja til, at Danmark skulle modtage 1000 asylansøgere. Men det var hans valg. Det var et valg, han havde opbakning til i Folketinget. Men hvis man havde meldt sig ind i ordningen, hvor man blev tvunget, ligesom de østeuropæiske lande blev tvunget til at modtage et vist antal asylansøgere, så kunne man ikke have tvunget nogen til det, hvis vi altså har det retlige forbehold fortsat. Det er grunden til, at man ikke kunne tvinge Danmark ind i den her ordning. Så det er et vigtigt argument for, at vi fortsat skal stå udenfor. Det er, at vi selv kan bestemme. Hvis vi vurderer, at der er brug for, at vi tager et stort antal asylansøgere, så kan vi gøre det. Men hvis EU vurderer, at Danmark skal modtage et stort antal asylansøgere, så har vi muligheden for at sige fra. Og det vil vi ikke have, hvis vi afskaffer retsforbeholdet. Det positive ved, at vi har retsforbeholdet i dag, det er, at vi både har mulighed for at samarbejde med EU om for eksempel at lave en fordeling af nogle flygtninge inden for Europas grænser, men vi også har mulighed for at gå til Europarådet, som jo er meget større end EU, og prøve at samarbejde den vej igennem, og at vi har mulighed for at prioritere FN noget mere. Fordi FN har faktisk en flygtningeorganisation, som ved virkelig meget, har mange ressourcer i forhold til, hvordan kan man håndtere flygtningestrømmen bedst. Og dem burde vi smide mange flere ressourcer i, styrke meget mere, og den vej igennem i virkeligheden fokusere på et globalt samarbejde. Jeg synes grundlæggende, at EU har spillet fallit på det her område. EU burde sammen med FN være dem, der løser den her problematik, fordi det er grænseoverskridende, det der sker med flere asylansøgere, der kommer, flere migranter, der kommer til Europa i stort tal. Og der må man bare sige, at EU har ikke løsningen på den her situation. Man kan sige, at spørgsmålet er også, om det er EU, der skulle levere løsningen. Men under omstændigheder, når det nu er, at vi har en udfordring i Europa, så er det vigtigt, at vi kan stå på egne ben og selv bestemme, på hvilken måde vi vil agere i den her store omvæltning, det er, at der kommer en stor migrantstrøm. Og det kan vi ikke, hvis vi siger farvel til vores egen suverænitet på det her område. Og det er helt essentielt, når vi skal hen og stemme den 3. december. Jeg synes, det er vigtigt at understrege, at spørgsmålet om asylpolitik aktuelt, der kan Danmark vælge at føre en mere humanistisk flygtningepolitik. Det er ikke noget, som EU kan blande sig i. Danmark kan vælge, hvis vi ønsker det, at tage nogle flere flygtninge, at give en større indsats. Det er ikke noget, det at vi står uden for at vi har retsforbeholdet, at det forhindrer. Det afgørende ved retsforbeholdet, det er, det giver os mulighed for at vælge selv. Så kan man bruge den ret til at vælge i den ene retning, eller til at vælge i den anden retning. Det er jo det, demokratiet går ud på, og det er jo derfor, vi har folketingsvalg. Men, og derfor, vi har forskellige partier, og vælgerne går ind og stemmer. En overstatslig retspolitik fra EU's side vil delvist overflødiggøre folketingsvalgene, fordi så beslutningerne bliver truffet andre steder. EU har spillet fallit på det asylpolitiske område, siger Dansk Folkeparti. Danmark bør i langt højere grad prioritere FN og trække på denne organisations flygtningeekspertise, siger Folkebevægelsen mod EU. Og Enhedslisten understreger, at uanset udfaldet af valget den 3. december, om det bliver et ja eller et nej, så kan Danmark selv beslutte, hvilken flygtninge- og asylpolitik man ønsker at føre. Her kommer lige en runde afsluttende bemærkninger fra de tre politikere. Den afstemning, vi står overfor nu, det bliver fremstillet som et tilvalg. Og det bliver primært fremstillet som et tilvalg af politisamarbejde. Ingen er uenige om, at politiet skal samarbejde på tværs af grænserne. Men det er vigtigt at forstå, det her handler ikke om Europol. Det handler ikke engang om de 22 konkrete retsakter, som vi skal stemme om. Det handler om retspolitikken i al fremtid, i al evighed og ubegrænset, skal overlades til at kunne give EU af nogle EU-begejstrede politikere. Vi synes, det er en farlig udvikling. Vi vil advare mod den, og derfor opfordrer vi også befolkningen til at stemme nej den 3. december. Jeg mener, man vil stå klart dårligere ved, at vi ikke lader folkeafstemninger afgøre EU-spørgsmål i Danmark længere. Man vil overdrage suveræniteten på en hel række områder, når det gælder
det retlige område til EU, hvor man så fra de partiers side, der er de såkaldte danske EU-partier, kan bestemme sig for, om man vil lade EU bestemme på en række nye områder. I dag har vi sikkerhed for, at det er Folketinget, der selv bestemmer inden for det retlige område. Det har vi ingen sikkerhed for, hvis det er sådan, så vi siger ja til at afskaffe retsforbeholdet den 3. december. Og retspolitik er jo altså mange ting. Det er både, hvad skal være forbudt og tilladt, hvad skal strafferammerne være, hvordan skal retssystemet fungere. Det er også, hvilke rettigheder har man som tiltalt eller som offer. Det går også ind over ægteskabslovgivning og arveret og politisamarbejde. Altså, der er rigtig mange forskellige dele af det her. Og man må sige, at retspolitik er et kerneområde i en retsstat. Det er jo hele spørgsmålet om, hvordan står vi som borgere, hvilke rettigheder har vi. Og derfor synes jeg, at det demokratisk set er centralt, at vi fastholder den beslutning i Folketinget, hvor vi som borgere har indflydelse på politikken. Så en klar opfordring fra vores side, det er at stemme nej tak, så vi kan bevare suveræniteten i Danmark. Jeg håber, at I ser med denne udsendelse har fået lidt mere indsigt i nejpartiernes holdninger og argumenter. Og jeg håber, at I vil bruge jeres demokratiske ret og gå ned og stemme den 3. december. Ha' et godt valg.